det sprog, som vi skal bruge til at studere erklæringer og procedurekaldi, det er sproget BIP. BIP står for BIMS. Udvidet med procedurer. Og der er nogle syntaktiske kategorier i BIP, som er dem, vi kender fra BIMS. Det er numeraler, variabler, aritmetiske udtryk, booleske udtryk og kommandoer. Så er der også to nye. Der er erklæringer af variabler og erklæringer af procedurer. Og metavariablen for den, ja, numeralet hedder stadig n, variabler hedder x, aritmetisk udtryk hedder a, booleske udtryk hedder b, kommandoer hedder s, s for kommando, variablerklæringer hedder dv, procedureerklæringer hedder dp, opbygningsreglerne ligner for de kategorier, vi har, det ligner fuldstændig, de er fuldstændig mage til dem, vi havde før. For aritmetisk udtryk vedkommende ser det sådan her ud. For booleske udtryk ser det stadig sådan her ud, så intet nyt under solen der. For kommandos vedkommende, så er der også meget, der ligner noget, vi har set før. Vi har skibet. Vi har tildeling. Vi har sekventiel sammensætning. Vi har if, then, else. Vi har while-løkker. Men så kommer der også to nye kommandoer. Den ene, det er blokke, begin, dv, dp, s, end. Så jeg kan nu erklære en blok. Og inde i blokken, i kroppen s, der gælder de yderligere variable bindinger, som er etableret med erklæringerne dv, og de yderligere procedurebindinger, som er etableret med procedurerklæringerne dp. Det er ikke meget sjovt med procedurerklæringer, hvis vi ikke kan kalde procedurer, så vi skal også lige have mulighed for at kalde procedurer med call p. Så når ja, vi får faktisk også lige brug for en syntaktisk kategori mere, det er den syntaktiske kategori af procedurenavne, og procedurenavne, de hedder p. Variabelerklæringer, hvad med dem? Hvordan ser de ud? Jo, variabelerklæringer, det kan være enten, jeg erklærer en variabel x, den får startværdien, som er værdien af et aritmetisk udtryk a, og så kan der komme nogle flere variabelerklæringer, eller også så kan det være den tomme variabelerklæring. Procedurerklæringer, hvordan med dem? Jo, jeg kan erklære en procedure p, og dens krop er s. Og efter det kan der komme nogle flere procedurerklæringer. En procedurerklæring kan også være tom, det vil sige, at jeg erklærer ingen verdens ting. Så sådan er opbygningsreglerne for BIP. Og det meste er jo helt lige til. For at kunne forstå, hvorfor det med scope-regler er en lidt interessant størrelse at betragte, så prøv at kigge på det her lille BIP-eksempel. Lad os se, hvad det gør. Jo, her har jeg en stor blok. Det er en kommando. Begin end. I blokken har jeg to variabelerklæringer. Jeg erklærer x. Den startværdi er 0. Y startværdi er 42. Så har jeg også to procedurerklæringer. Jeg erklærer proceduren p. Den sætter x til x plus 3. Jeg erklærer proceduren q. Den kalder p. Så har jeg blokkens krop. Den har vi her. Inde i blokkens krop har jeg sammen også nogle erklæringer, som er lokale til kroppen, fordi kroppen er selv en blok, og inde i den, der erklærer jeg en x. Det var da træls, den også skulle have x frem, men det skal den. X, den har startet ved 9, og så har jeg en procedure p. Jeg er godt nok ikke særlig fantasifuld, men den hedder altså også p, og den sætter x til x plus 1. Det, som sker inde i den indre blok, det er, at vi kalder q. Og til sidst, så sætter vi y til værdien af x. Og nu kommer 10.000 kroner spørgsmålet. Hvad
er værdien af y og hele denne kommando. Hele denne kommando, som står her til venstre, er blevet udført. Og prøv lige at sætte videoen på pause og tænk over det. Hvad må en værdi af y er? Der er faktisk flere mulige svar, som alle er korrekte. Svaret afhænger af, hvilken model for skovbriller man bruger. Hvis man bruger det, der hedder statiske skovbriller, for variabler og procedurer, så får vi, at så er y 9 bagefter. Hvorfor det? Jo, lad os så se, hvad der sker, når jeg kalder q. Når jeg kalder q her, så kalder jeg den q, som er her. I den q er nævnt den p. Hvis jeg har statiske skovbriller for procedurer og variabler, så er den p, jeg kender, det er den p, som var kendt, da q blev erklæret. Så det er den der. Hvad er det så for en x, jeg kender, som blev nævnt inde i p's krop? Jo, det var den x, som var kendt, da p blev erklæret. Og det er den der. Så det, der kommer til at ske, det er, at den her variabel her får værdien 3. Og så slutter kaldet af p. Og så slutter kaldet af q. Og så sætter vi y til værdien af x. Men den x, der er tale om, det er jo den her. Så derfor så får vi, at y er 9. En anden mulighed, man kunne forestille sig, at vi havde, det var, at vi havde dynamiske skovbriller for variabler og procedurer. Og hvis man forestiller sig, at vi havde dynamiske skovbriller for variabler og procedurer, så får vi faktisk, at så er y 10, når hele denne kommando er overstået. Hvorfor er y 10? Jo, det hele starter igen med, vi får kaldt q. Der er kun én q, så det må være den q her. Men når vi har dynamiske skovbriller, så er de procedurer, vi kender, det er dem, som vi kender, når proceduren bliver kaldt. Så den p, vi kender, det er den p der. Og de variabler, vi kender, er de variabler, vi kender ved kaldet. Så den x, vi kender her, det er den der. Så nu er det den her x, der bliver talt en op. Og derfor får vi, at hernede, så har x fået værdien 10. Der er to muligheder mere, og den ene, den forklarer jeg nu. Det er en forståelse, hvor vi har dynamisk binding, dynamiske skovbriller for variabler, men statiske skovbriller for procedurer. Det er et underligt valg, vil nogen sige. Men det kan man godt have. Og hvis jeg vælger det, så får jeg, at bagefter, så er y faktisk 12. Hvorfor det? Jo, lad os prøve at se. Det hele starter med, at jeg kalder q. Der er én q i hele verden, det er den q her. Hvad er det for en p, jeg kender her? Jo, fordi jeg har statiske skovbriller for procedurer, så er det den p, jeg kendte, da q blev erklæret. Det er den her. Men fordi jeg har dynamiske skovbriller for variabler,
Så det x, jeg kender inde i p's krop, det x her. Det var det, jeg kendte på kaldstidspunktet. Og det er det her x. Så her ser vi, at jeg får talt x op med 3. 9 plus 3 giver 12. Så hernede, der får jeg, at y får værdien af x, x er 12. Så det er den tredje mulighed, der er også en fjerde mulighed. Og den fjerde mulighed, der skal også være en lille smule at gruble over, det er den mulighed, at jeg har statiske skobregler for variabler. Og jeg har dynamiske skobregler for procedurer. Og nu spørger jeg, hvad er y? Så. Måske har du allerede svaret. Hvis ikke du har, så følg med i, hvad der sker, hvordan vi giver semantik for det her, og så vil du formodentlig, forhåbentlig kunne regne ud, hvad y's værdi skal være for den her fjerde mulighed.